dag skal vi prøve at lege lidt med pulverlak. Det er en utrolig let måde at male små ting med, specielt ting selvfølgelig, der kan tåle varme. Og noget af det mest lette, det er sådan nogle jighuder her, som jeg har lavet her. Og nu vil jeg prøve at vise lidt om, hvordan man maler dem. Og når tingene ikke er større end de sådan nogle jighuder her, så skal der faktisk ikke mere varme til, end man kan få leveret fra et stearinlys. Så det vi gør her, det er, at vi har stearinlys her. Vi har en stativ, hvor vi kan hænge det tørre på. Nu kan vi prøve at starte med en farve. Jeg prøver her at starte med en perlemorsfarve her. Først så ryster jeg den lidt for at sikre, at der er så meget luft som muligt i pulveret. Det gør det lidt mere fint og let at styre. Sådan der. Har et stykke papir under, så man kan samle det op, som man ikke har brug for. Og nu starter vi med et lille lidt her, bare lige for at lave en hurtig en her. Ind over stearinlyset. Og det skal lige nå at blive omkring 180 grader eller noget af den stil. Det er lidt på gefyl. Hvis det bliver for varmt, så bobler malingen og bliver ikke særlig pæn. Hvis den ikke er kold, så størkner det ikke ordentligt. Det er sådan lidt en gefyl ting. Jeg tror, den er ved at være der nu. Den hurtige måde med små hoveder her, og når der er masser i koppen, det er lige at gøre sådan her. Ned i. Slå det overskydende af. Eventuelt lige give den lidt ekstra varme, hvis ikke det løber ordentligt ud. Whoopty. Så har vi et jighoved med super finish. Sådan der. Vi hænger den her til tørre. Nogle gange så har man måske lyst til, at det skal være lidt mere fancy end det. Jeg kan se, at det betyder så meget, men prøver et lidt større hoved her. Giver lidt bedre mening. Og inden jeg får det rigtig varmt, skal jeg faktisk have gjort den anden farve klar. Jeg gør lige en lyseblå farve klar her. Det er en fin ting. Rysten der. Sådan der. Vi prøver en gang til. Armer hovedet om. Det tager selvfølgelig lidt længere tid med de store hoveder. Ikke helt ned i flammen, så får du såret dit hoved, så kommer malingen ikke til at hænge ordentligt på. Igen. Ned. Slå det overskydende af. Nu prøver vi så lige gøre det lidt mere avanceret her. Prøv lige at få malingen til at løbe lidt ud her, så ikke ud som om det var helt varmt. Så er den lige så stille og løbe ud. Så har jeg sådan en gammel pensel her. Gerne sådan lidt hærget i det. Den kan jeg bruge til at samle lidt maling op med her. Og drysse her oven på mit jighoved. Sådan der. Igen. Giver den lige lidt varme. For at få det til at løbe ordentligt ud. Sådan der. Fint hoved med lidt skygger på, som om at det var en fisk. Hvad er det? Ned i det der. Ryst af. Det er faktisk fint varmt ser det ud til. Det løber godt ud. Tager vi lige. Giver den lidt grønt på toppen her. Sådan der. Ja. Yeah. Så er den der sådan cirka. Prøver vi lige en gang til. Altså. Så står den her sådan nok ved at være der. Slå det overskydende af, sådan der. Hen over den her. Drysser lidt maling på her. Sådan der. Giv lige lidt ekstra for at være sikker på, at det løbet ordentligt ud. Det ser fantastisk ud.